Ejendomsmægleren Jeppe Kaufmann skal sælge endnu en millionvilla. I Nordsjælland sælges der mange dyre huse, og i dag er ingen undtagelse for ejendomsmægleren Jeppe K. Mit navn det er Jeppe K. eller Jeppe Kaufmann. Jeg er ejendomsmægler, og jeg sælger strandvejsvillaer. Jeg kan godt lide tunge vine, dyr kunst og hurtige biler. I dag der skal jeg sælge det her hus. Det er ikke sindssygt pænt, men altså, det er fuldstændig lige meget. Nu sælger du bare. Det er fint nok. Væk med det. En bolighandel, det er fuldstændig ligesom et samleje. Altså, jeg ser det ligesom at knippe. Og i dag der har jeg tænkt mig at være rigtig bad. Hej. Hej. Det er dig, der skal sælge huset, ikke? Jo. Okay, kom indenfor. Tak. Hvad fanden er det nu, du hedder? Jeg hedder Kjeld Jacobsen. Kjeld, det er rigtigt, ja. Hvor er din flyttekasse? Vil du have en hvilken noget? Hvor er din flyttekasse? Flyttekasser? Hvad mener du? Du skal jo pakke i aften. Jeg har jo solgt dit hus lige om lidt. Står der, jeg mener? Nej, jeg ved ikke. Hvad synes du om stuen her, ellers? Jeg synes, det er fint nok. Altså, i princippet er jeg skide ligeglad. Og jeg er faktisk pissetræt, fordi jeg har ligget og knippet hele natten 2 piger. Jeg lagde K-salaten, Jeppe K-salaten, lige i hovedet på dem. Står der, mener? Den forstod Kjeld ikke. Ved du hvad, jeg tror, jeg smutter et par timer, ikke? Jeg synes, at det var dejligt, at Kjeld gik. Jeg gad ikke. Væk, Kjeld. Selvom Jeppe er god til at slå tiden ihjel, er det ikke helt nemt at skulle vente på den potentielle køber. Nu skal jeg se, at jeg sidder og venter. Jeg kunne have været kan og spise blommuslinger, eller jeg kunne ligge og sovet. Jeg kunne have knippet det lige meget. Lavet alt muligt. Det er bare ikke så at vente. Jeppe K. har nu ventet i mere end 10 minutter. Men heldigvis for den potentielle køber, når han er dukket op, inden Jeppe smutter. Simon? Hey. Hej, velkommen. Lige undskyld, jeg har sådan lidt druktur. Ja, det er meget. Fedt. Ja, det var sådan fed stødhøjde, du ved. lige før jeg er forelsket. Det er ikke, men det er sgu. Ja. Stuen her, ikke? Sindssygt surround-anlæg. Er det også med, eller hvad? Ja. Nå, fedt. Det her, det bliver bad. Det bliver rigtig bad. Det er 2 mænd, der vil knippe. Det er ikke, så er du champagne der, og så laver du en vask, ikke? Ja. Kender du en vask? Ja. Han ved, hvad en vask er. Så hælder vi champagne ud sammen. Det siger fandme meget om personen. Og er du klar til at få stiv pik? Så kan du lige ligge her. Lige noget kokain og lidt fjort. Tager du noget? Hvad? Noget coke? Gør du? Ja. Gør os. Ja, andre gør os. Ja. Har du noget? Nej. Har du? Nej. Skal vi skaffe noget, måske? Skal vi? Ja, skal vi? Ja. Skal vi? Ja. Det er super fedt, det. Det er en rigtig fed handel, der. Kæft, jeg er glad. Nej, hvor jeg har det godt nu. Jeppe K. og hans kunde Simon venter på en ven, der har noget med til dem, der nok sætter lidt mere gang i festen. Hej. Hvad er det her, du skal smage? Ja, jeg sparer 2 gram. 1400. Det er lige meget for 2.000. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ja, lige meget. Så er det bare ud med det her. Det er 2 pigge, der banker mod hinanden nu. Sådan, videre. Æbba. Ud med den. Videre. Vask. Send en større flaske champagne. Dyre, ikke? Gider ikke de der små 5.000 kroner sager. Det har aldrig været federe ved ejendomsmægleren der nu. Det har aldrig været federe. Det er stærkt. Nu er det stærkt. Ligegyldigt. Fuldstændig. Lige meget. Hvad fanden er det, I er gang i her? Hej, Kjeld. Hvad fanden er det, I laver? Hvad sker der her? Hej, Kjeld. Min dyre champagne er I fuldstændig vanvittige. Det er fremvisning. Hvad for noget? Fremvisning. Jeg køber det. Vi tager det. Hvad? Jeg køber det. Simon, køber det. Hvad er problemet? Den er solgt, Kjeld. Jeg henter købsaftalen, ikke? Underordner. Køber det. Han køber det bare. Nej. Så. Lukker aftalen. Handel i hus. Fanden er problemet? Er det det? Ja. 14 millioner, Kjeld. Videre. Gider vi ikke der. Videre. Ikke? Så er det solgt, Kjeld, ikke? Boy, you're nasty, and your beat